Ja, hej. Jeg har fået en opgave og et emne. Emnet hedder konkurrence og positionering, og min opgave er til at starte med at finde en problematik i de her to artikler, som jeg har fået. Den ene hedder Svensk byggevaregigant, og den anden hedder Klar til krig i Danmark. Jeg skal finde en problematik i det her, og de to artikler omhandler hvordan en svensk byggemarkedsgigant, et svensk byggemarked vil ind på det danske marked. Problematikken, jeg har fundet, ligger i, at der simpelthen ikke er plads til endnu et byggemarked på det danske marked. Der er en udtalelse her faktisk i en af artiklerne, en udtalelse fra en mand, der hedder Niels Mejdal, som siger, og jeg citerer ordret, det vil ikke være godt for det danske marked, der er overkapacitet, og det har der været de sidste 3-4 år. Der er altså allerede for mange i forvejen, og derved ligger problematikken, altså at der ikke er plads til flere. Ja, så har jeg skulle bruge nogle modeller, nogle teorier. Hvis vi starter med en model, en model, som hedder skydeskimodellen, den ser sådan her ud, tror jeg godt, I ved. Der har jeg valgt at placere, branchen i den næst inderste cirkel, altså den røde, som hedder samme produktkategori. Grunden til, at jeg kan placere en i den inderste, det er fordi, at den her branche her, der differentierer man sig selv via målgruppen. Altså man adskiller sig selv gennem målgrupperne. Et eksempel kunne snilt være Hjem & Fix, som er et lavprismarked. De sælger meget billige ting, hvilket betyder, at de har kunder, som typisk er amatører, og det er simpelthen også deres målgruppe. Det er simpelthen, hvad man går efter, siden man har så lave priser og sådan noget. Så har jeg Ansofs vækstmatrice. Den har vi her. Og den måde, altså byggemarkedet vil jo ind fysisk og være til stede på det danske marked. Og den vækststrategi, de så bruger, når de vil det, eftersom at de ikke er på det danske marked, og det er samme produkter, så er det markedsudvikling. Det er den vækststrategi, de har valgt at benytte sig af. Og nærmere sagt, så er det geografisk ekspansion, hvis du skal gå ned under markedsudvikling. Det er simpelthen bare at komme til et nyt marked. Så har jeg noget omverdensmodel. Hvis jeg skal finde den. Har vi her. Det ser sådan her ud. Og jeg har lige et punkt i både den uafhængige omverden og i den afhængige omverden. Der er noget økonomi. Byggebranchen i 2008-2013 var utrolig hårdt ramt af den her finanskrise, som især den vestlige verden var ramt af. Det betød, at mange valgte at spare op, og ikke valgte at gå i gang med de her byggeprojekter, som man havde rundt omkring derhjemme. Og det betød, at det tog hårdt branchen. Der var ikke lige så mange, der valgte at bygge, og det betyder selvfølgelig også, at der ikke er lige så mange byggematerialer osv., der bliver solgt. Det er hurtigt, vi heldigvis vendt nu. Vi begynder at få noget vækst og sådan noget i Danmark, der gør, at folk er begyndt at bygge og renovere og så videre igen. Så har vi fra den afhængige omverden, der har taget konkurrenter. Og det er også noget, finanskrisen gør. Det er igen det her med, at fordi folk ikke bruger penge, så betyder det, at virksomhederne skulle konkurrere om at få de kunder, der nu engang var tilbage på markedet. Og sidst, men ikke mindst, så har jeg fundet et løsningsforslag til den her problematik. Og det har jeg sådan set også fundet i en af de to artikler. Den har jeg fundet i den artikel, der hedder Klar til krig i Danmark. Og det er en Ole Michael Jensen, administrerende direktør i DT Group Norden, der har udtalt, at det er sundt, at flere i branchen specialiserer sig og gør nogle fravalg. Og det er mit løsningsforslag, fordi at hvis hver byggemarked specialiserer sig til et område og gør mere ud af et område, så vil hvert byggemarked få nogle kunder, og på den måde så skal de ikke kæmpe om hinandens hele tiden. Det kunne være nogle kategorier, der hed have
og køkken og så videre. Og det var sådan set alt, hvad jeg havde.